Batman! Det er så vel The Batman, vi skal anmelde. Stor, ny, anlagt superheltefilm. Ja, det skal jeg love for. Der er virkelig store forventninger til Matt Reeves' Batman her, som bliver genoplivet igen. En ny skikkelse af Robert Pattinson, som jo har været ude og rode i alle de snuskede hjørner af filmverdenen og lavet små indiefilm for nu at vende efter tilbage. Efter Twilight. Ja, efter Twilight. Gennembrudet. Ja, han har opbygget en vis form for credibility. Og nu vender han altså tilbage til et kæmpe franchise her. Og handlingen i Batman, den er, borgmesteren i Gotham City bliver fundet myrdet på bestialsk vis. Og det sætter gang i, og der efterlader et lille postkort eller et lille kort til The Batman. To The Batman. Og sætter så gang i sådan en nærmest et mormysterium. Helt. Og det er jo faktisk det, som er lidt anderledes ved den her Batman-film. Det er, at den faktisk er sådan meget plotdrevet på en eller anden måde, det her mormysterium. Den er meget plotdrevet omkring ham, som er som detektiv. Fordi det er det centrale plotpunkt i filmen. Det er, hvem er den her seriemorder? Hvad er det, han vil? Hvorfor gør han det her? Hvem er det, han slår ihjel? Og så videre. Ja. Og der er det, Batman for alvor kommer på detektivopgave. Og det er jo faktisk noget, som mange fans har savnet i mange andre Batman-film, der er, han er altså for lidt detektiv i forhold til, hvad han faktisk er. Men måske, jeg synes måske for meget detektiv. Måske. Fordi, at det i hvert fald i den her film går ud over mytologien. Altså, der Batman er, og vi møder en række af de her sådan, kendte figurer fra Batman-universet. Catwoman, Pingvin, The Riddler. The Riddler, yeah, og så videre. Der møder vi, men de bevæger sig sådan helt sådan en lille smule perifært i forhold til det her mormysterium. Og der er ikke, der er mange ting, der bliver taget for givet, at vi kender til det her Bruce Wayne / Batman univers, ikke? Så det sætter det ikke rigtig i spil, det tager, og det kan man jo sige, er det godt eller skidt, at man ligesom bare belaver sig på, at vi godt ved, hvad det handler om? Der er to ting. For det første, så tror jeg lidt, altså vi går direkte på og snakker. I ved, hvad vi snakker om, det er Batman. Der er to ting i det. For det første, så er der hele filmens udtryk, og den måde, som den tager Batman-universet og prøver at tage det ned på jorden på en måde. Det er mere realistisk, det her. Det er vi meget langt fra Tim Burton's Batman. Altså, der er ikke Batman. Noget superhero overnaturligt i det her. Nej, det er meget mere en... Og det er Batman jo heller ikke. Nej. Altså, han er jo en mand, som en rig mand, som har penge til at købe sig det dyre udstyr. Ja, men det er ikke så... hvor jeg synes, næsten alle andre Batman-figurer, eller måder, han er blevet vist på, i hvert fald i film, har været meget episke, og det har været meget stort og opulent. Der er dem taget meget ned her på krimi-niveau. Altså, det er krimi-niveau, vi er på. Og så er der så det med, at hvordan figurerne bliver introduceret. Det er en film, der går ud fra, og naturligvis, at vi godt kender Batman og The Penguin og alle dem her, fordi de er blevet, altså de er så faste figurer i popkultur. Og selvfølgelig kender de fleste til de her mennesker. Problemet for mig er, et af, må jeg sige, mange problemer med den her film. Men et af de store er, at filmen går ud fra, at det er nok. Det er som om, at den sådan bare lader figurerne stå, og så glemmer den lidt at hælde en personlighed i dem. Altså, alle skabelonerne er der, og de går rundt og snakker og gør deres ting, som jeg forventer, at de gør, men jeg har ingen anelse om, hvem de her mennesker er. Præcis. Og jeg lærer ikke noget. Jamen, det er jeg simpelthen meget enig i. Jeg lærer dem ikke at kende. Og så giver det et ekstra spørgsmål, når vi for eksempel har en Colin Farrell, der spiller pingvin, fuldstændig ugenkendelig med plastikproteser og hvad ved jeg, og tyk mave og så videre, ikke? Så tænker jeg, når der lige præcis ikke bliver puttet mere personlighed i hans karakter, hvorfor skal man så bruge Colin Farrell til at spille den rolle? Altså, den figur. Så kan man da lige så godt tage en eller anden hvilken som helst C-skuespiller og putte ned i den der maskering. Og så får man det samme resultat. Ring til Jared Leto og spørg. men det er som sagt et af mange, synes jeg, problemer, der er i spil her. Det helt grundlæggende, synes jeg også, er hele Batmans eksistentielle... angst, kan man sige. Ikke? Fordi, og det er jo det, han er voice-over i begyndelsen, og når folk spørger om, hvem han er, så siger han I'm vengeance. Altså, han jeg er hævden. Den her hævner, og som jo har en kæmpe drivkraft for Batman-karakteren. Men han er i tvivl. Han er i tvivl om han, det her hævn egentlig fører til noget godt. Godt spørgsmål. Det er jo rigtig god tvivl, han endelig har fået. og så også, at om det han gør
egentlig har en nytte i Gotham City, som er mere komperet end nogensinde set før. Så hvad nytter hans gerninger et eller andet sted? Og det er den Batman, den her film prøver at skildre. Men den kaster et spørgsmål op, som filmen bare ikke selv vil besvare. Overhovedet ikke. Den undersøger det faktisk ikke. Nej. Og det er der, hvor jeg jo synes, at næsten alle andre versioner af Batman, og jeg er virkelig glad for Batman. Batman i film, Batman i tegnefilm, Batman på spil. Altså, når jeg tænker over det, det er helt utroligt så meget Batman, jeg kan lide, som jeg faktisk synes er godt. Ja. Men lige præcis det her, det er simpelthen for tomt. Og for kedeligt. Jeg sad nemlig og tænkte, okay, det som Batman og hele universet er sindssygt godt til, det er, at du kan pådute det alle mulige værdier og tematikker, som kan være sindssygt spændende at tage op og spejle i de her figurer, fordi det er så centralt, det her. Og hver tid siger Batman. Ja, ja, sige, også Batman den. Måske kaster lys tilbage på den tid, den film bliver lavet i. Men jeg kan simpelthen ikke se, hvad denne her film vil sige. Nej. Og hvad den handler om. Altså, jo, der er plot, og der er handling, men hvad handler den om? Det kan jeg overhovedet ikke se. Og når den så varer 3 timer, hvoraf den midterste time ikke, bogstaveligt talt ikke er andet end mennesker, der snakker sammen om noget, der skete før denne her film. Og så bliver det simpelthen for sløvt, det her. Ja. Den der midtertimen, som er den værste, der sad jeg hele tiden, og der blev refereret til noget, der skete før. Jeg sad og tænkte, det der, det lyder virkelig spændende. Det ville jeg hellere have set end det her. Det er som om, at det er en film, der er faret lidt vild i sit eget stilistiske univers, og synes, det er super lækkert. Og det er det også. Det er sindssygt flot, CGI og alt det, der bliver brugt til worldbuilding. Og det er virkelig flot. Men jeg er fuldstændig enig. Altså, 3 timer, Matt Reeves, når du ikke har mere at fortælle din historie, det er way too long. Jeg forstår det simpelthen ikke. Altså, fordi selv jeg med en klippeevne derhjemme kunne have fået det her ned på 2 timer. Og det havde måske stadigvæk været lidt for langt. For det er så tomt. Men det havde været bedre. Det havde været bedre. Det havde været bedre oplevelse. Været bedre, ikke? Der er utrolig mange ting, jeg ligesom kan hive frem. Jeg ved også, altså, det er fedt at se, Michael Giacchoni, som laver musikken. Altså, det er fedt at se ham gå sådan lidt Batman. Men det hele er bare så, jeg har set det før. Jeg har set universet før, jeg har set figurerne før, jeg har set de her tematikker, som den prøver at tage op, det har jeg set før. Jeg har hørt musikken før. Det hele er bare sådan lidt. Jeg kan godt høre, at begejstringen kan ligge på et meget lille sted, Kasper. Hvad munder det ud i stjerner? Det munder ud i 2 stjerner, folkens. Og det er med tår i øjnene, fordi jeg elsker Batman. Jeg var virkelig underholdt i løbet af den første time, vil jeg godt sige. Så altså, smut efter den første time. Nej, altså den første time var ret fed, og det er et fedt univers, og han er også meget sådan, altså han er booting og virker farlig, den her Batman, ikke? Problemet er, at han er bare så langsom, han er hele tiden langsom. Og så det værste, han er dum. Han er decideret uintelligent. Det er så vildt så mange steder, hvor han bare overhovedet ikke fatter, hvad der foregår. Hvor, altså jeg sidder og tænker, hvorfor fanden har du ikke fattet, at det er ham der har sagt det til ham der? Sådan nogle ting, hvor jeg så tænker, det er simpelthen for åndssvagt. Og de så samtidig, alt skal lige talesættes, og det er altså en kardinalsynd for mig. Der ligger en død mand på gulvet. Det er meget tydeligt, manden er død. Der er partout en af figurerne i scenen, der skal sige, han er død. Altså, sådan nogle ting er der hele filmen igennem, og vi er blevet sindssygt til sidst. Ja, jeg var ikke glad. Det var 2 stjerner for dig. Ja. Jeg hæver den en lille smule. Jeg giver den 3 stjerner, men det er, som I kan høre, en film med store problemer. Det, jeg egentlig godt kunne lide, det må jeg bare sige, det var Robert Pattinsons udgave, når han er The Batman. Ikke når han er Bruce Wayne, fordi der ligner han sådan en emo-udgave af... han ligner sådan en, der lige kom hjem fra rape party hele tiden, som Bruce Wayne. Han er sådan noget pandehår, der falder ned i... Bleg og travrig. Ja, præcis. Og Bruce Wayne, ham som Bruce Wayne, er egentlig ikke... Han er martret, kan vi godt fornemme. Men han er egentlig ikke specielt... Han bliver ikke specielt interessant i den her film. Og så igen, 3 timer Matt Reeves. Når du ikke har mere at fortælle, det er jeg nødt til at gentage. Det er simpelthen for langt.